Hej, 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 hej alle sammen, og velkommen til. Sidder du ligesom jeg og har fået samlet en masse af de her, eller flipper, eller hvad de hedder, slips, eller border, eller hvad det er, man ellers kalder dem. Det er det nederste, der sidder på de forskellige karton. Jeg har fået samlet lidt meget sammen, og jeg vil rigtig gerne vise jer et lille tricks med dem. Hov, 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 der var lige for meget lyd der på min computer. Øjeblik. Sådan der. Godt. Jeg har jo alle dem her, plus jeg har sådan en kæmpe krukke her, fyldt med alverdens rester, som jeg har fået samlet sammen igennem et godt stykke tid. Men nu skal jeg vise jer, hvordan I kan bruge dem her. Det her, det var jo et karton, der sad sammen i flere sådan her. Jeg mener, det var sådan her. Dem kan man jo vælge at klippe ud, sådan som man har en border. Eller man kan smide dem ud. Men jeg plejer nu at klippe dem ud. Men det er ikke dem, jeg vil vise. Det tager lidt lang tid at klippe ud. Jeg har nemlig, hov, der er godt nok lidt mange af dem her. Jeg har rigtig mange af dem der for Maya Design, hvor der står, hvad det er for noget, og hvad nummer det er, og så videre, så videre, så videre. Og dem har jeg gået igennem, fordi tænk nu, hvis det er, at jeg skulle bruge det igen. Men på den modsatte side, der sidder der altså sådan nogle fine, fine ting på. Og den her, og den her med blomsten her. Den kan man jo bruge på et tag. Jeg kan lige prøve at vise et frem her. Sådan her. Så klipper man den jo lige af her. Sådan der. Lige i midten, så du får en halv blomst hver. Eller man kan køre den opad. Eller man kan lave det som et kort, der kører hele vejen rundt. Dem har jeg ikke lige. Jeg har noget hvidt her, for lige at vise noget her. Sådan der. Jeg havde lige et stykke karton. Og der kan man jo også lægge det inde i sit skrivefelt. Eller lave den her borde med noget blonde nedunder, for eksempel. Lad os prøve her. Så lægger man det på sådan her. Og lægger man den her ovenpå. Og så har du begyndelse til et rigtig, rigtig fint kort. Eller du kan sidde og klippe hver enkelt lille rose ud og lave en miniatyr tag. Og så sætte det på i den ene side her, når det er, du har klippet den ud. Eller du kan vælge for eksempel at tage den på sådan her. Der er rigtig mange måder at gøre det på. Og jeg synes bare, det er så synd, fordi de fleste mennesker, de smider dem her ud. Og det er jo rigtig øv, fordi der er jo så meget i det endnu, i det papir der. Den her for eksempel, den kan man også have som en borte på sit kort, nede under et billede eller et eller andet, hvad man nu har. Jeg kan lige prøve bare at tage, nu skulle jeg til at have lavet et blåt tag i går, men så langt nåede vi desværre ikke. Men jeg kan lige prøve at vise her. Ja, kom her, Elven. For eksempel på et tag her. Der kan man køre den indenunder her, ude i siden, nedenunder, indenunder, og hvor man ellers vil have det. Kan I se det? Det giver lige pludselig en helt anden effekt. Jeg skulle til at sige en helt anden lyd, men man kan ikke rigtig høre det. Ligesom den her for eksempel. Hvis man nu lige klipper det hvide af. Jeg kan lige prøve at klippe noget af det af her. Bare der. Kan jeg bare se her. Fordi så bliver det lidt ligesom en blonde. Og det er jo det, der er fede af det hele. Og den her, den har sådan nogle striber på bagsiden her. Det er fra en serie. Der var meget sådan sort og rødt. Det var ikke jul overhovedet, men der var sådan noget med damesko og
og damer og sådan. Nogle fine damer. Og så er der noget tekst og alt det der ris der. Altså nu er jeg jo ikke ligefrem den bedste til at klippe det her, vel? Men hvis vi nu bare lige gør sådan her. Her er jo lige de der små dimser her. Kan man for eksempel sætte den fast på hendes kjole her, eller man kan sætte den nedenunder hendes kjole. Man kan sætte den under sit tag. Kan være, vi lige skal tage et, der er. Så for eksempel sådan her. Kan man også gøre det, eller under sit tag. Du kan sætte det som en border. Og så have et billede. Det var måske nok lige stort nok, det billede. Kan jeg lige se, om jeg har et eller andet i nærheden. Det har jeg ikke. Jo, jeg har. Det var nok lige stort nok. Men så har jeg måske klippet hende ud, og så sætte den her border her. Og så på tagget. Den der. Altså, der er oceaner af muligheder i dem her. Og jeg synes bare, det er synd, at de går til spilde. For jeg har set flere smide det ud. Som I nok ved, så prøver jeg så vidt det muligt at smide så lidt ud som overhovedet muligt. Fordi vi netop har så meget spild, som vi har rundt omkring. Skål i kaffe. Man kunne også tage sådan en lille blonde og sætte ind under den her. Sådan der. Så nu er farverne måske ikke lige de bedste sammen, men sådan der, eller ja, hvad ved jeg. Sæt en sommerfugl på, eller put en blonde ind under her, eller ovenpå, eller brug den. Fold den sammen sådan her, så kører den igennem her. Og så har den her med et lille stykke tråd omkring. Sådan der. Eller man kan gøre noget helt, helt andet. Jeg vil lige se den her. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg har den her. Nå. Men man kan gøre det, at man tager sit scoreboard, men det tager jeg så ikke lige. Jeg tager lige med min skæremaskine i stedet for min skære her. Så falser vi på 1 cm. Nej, men lidt. Først 1 cm til at bukke. Sådan der. Og så bukker vi på 3. Og 2. Og 3. Og 2. Og 3. Og 2. Sådan der. Så bukker vi den her ned. Bukker man dem ellers bare sådan her. Ja. Ja, så skulle den her nok være lidt højere op. Pyt. Men så kan man til at se sådan her ud. Og hvis man nu ikke har en symaskine, så tager man sin hæfteklamme, eller hæftepistol, eller hvad det hedder, og lige trykker her. Der. Der. Og der. Vi prøver at holde det så meget inde i midten som overhovedet muligt. Jeg klipper den af her. Så tager jeg så en blonde. Den er nok lige for stor. Den matcher ikke. Den her måske. Det er noget fra et stof, jeg har fået af Jytte. Og så kan vi lægge den her ind, hvor der vi så krøller den sammen også her. Jeg fjerner lige den her. Vi kan lige prøve at tage noget lim. Og jeg bruger den her Fabri-Tac. Den er rigtig god. Åh, ikke den der, jeg skulle skrøn. Det er den her. Men det lugter meget kraftigt. Men det er syrefrit. Og det kan jeg godt lide. Vi skal lige have den her af her. Sådan der. Og så lægger man bare lige et stykke lim der, hvor det er, vi har puttet hæfteklamme på. Sådan. Et godt lag på. Sådan.
Og så tager vi den her. Og lægger på herinde. Og så krøller vi det lidt. Sådan der. Den der skal nok ikke lige være der. Så lægger vi over til min miniatyrkasse. Jeg har sådan en miniatyrkasse lige ved siden af. Sådan der. Så kan man så tage en lille blomst. Jeg skal lige have fat i dem, de ligger herovre bagved. Sådan der. Her. Så er nok ikke nogen af dem, der passer helt. Lad os tage en blå. Vi har noget blåt på her nemlig. Så tager vi en, der er den her måske. Og så kan man sætte den her. Eller man kan sætte den bag på en, en clips. Det kan vi også lige prøve. Så skal vi finde den her ned i. Så er de små, det skulle ikke være. Jeg har nogle lidt større her. Eller man kan også sætte den fast på sådan en clips her. Lime den her. Og så kan man clipse den ned. Det er en lidt sjov måde at gøre det på. Eller man kan tage sådan en her. Så løfter vi lige det her stof. Nej, ved du hvad, det kan vi gøre på en anden en. Og vi lige en blomst på den der. Så skal vi lige prøve at gøre det på den der. Så tager vi lige en blomst her. Sådan der. Så. Og så kan man så igen sæt det på et tag. Eller på et kort. Og så var der så den anden måde her. Der kan vi også bare tage den her. Der kan vi sætte den fast her på den ene side her. Sådan der. Så det vi gør, det er, at vi sætter den lige fast på et, på et stykke karton her. Sådan der. Og så tager vi den her. Så her på. Det vi gør, det er, at vi propper bare kun på den her. Jeg rammer garanteret ved siden af, som jeg plejer. Men skidt pyt. Det er til at få af igen. Og så sætter man den her på. Og så kan man sætte en lille knap på. Jeg har nogle knapper her i min reserveæske her fra i går. Skal vi prøve at kigge her? Kan vi se, om vi kan finde den. Det var resterne fra i går. Lad os se, vi kan lave den her lille knap på her, et lille hjerte. Sæt den på der. Eller herop. Det kan vi også gøre. Sådan der. Prøv at lige prøve den på. Så er det lige den her væk igen. Og fjerner de der blomster. Sådan der. Vi skulle lige have den der. Den sætter vi bare fast her på. Sådan. Og så skal det ellers bare tørre. Prøver lige at sætte det et andet sted hen, hvor der ikke er noget af det der lim på. Hvis vi kan. Sådan der. Det blev lidt pænere. Og så kan man vælge at have den lang, eller du kan vælge at lige proppe lidt blonde på også. Sådan her. Eller vi kan lægge det sådan lidt. Ja. Sådan her. Eller man kan lige klippe den lidt af her bare. Sådan der. Og lige klippe en af de her blomster.
Skal vi se, der er nogenlunde helt. Det ser den her ud til at være. Sådan her. Og det klister vi så ned i bunden. Og så kan vi ellers proppe det på vores kort igen. Sådan der. Ta-ta! Jeg kan bare lige fjerne det her lim heroverfra. Er det ikke smart? Det er jo nogle fine ting. Og så her kan du for eksempel skrive tillykke, eller til jordens dejligste, eller jeg elsker dig, eller I love you, eller hvad man nu har lyst til. Du kan også stemple i stedet for. Det er helt op til dig, hvad man har lyst til. Nu er det jo et hjerte og en lille blomst. Det kan også være til mor, eller bare fordi. Jeg lader skrive bare fordi. Så kan man skrive noget af her. Skrive med store bogstaver. Bare fordi. Så blev der ikke plads til den. Vi rykker lige blomsten lidt længere nedad. Var det typisk noget. Sådan. Bare fordi. Den er jo super sød. Og så med sådan en her også. Eller på her, hvor vi kan lige lime den på her. Så kan man lige gøre det, at man finder lige nogle forskellige farver i den her. Så vi har lidt tekst her, det kan vi sætte på. Vi har den her, vi kan sætte på. Vi har den her, vi kan sætte på. Og alt sammen matcher stadigvæk. Lad os lige klippe det af. Kan vi lige se, hvor langt det skal være her. Hvis vi siger her. Ned. Vender vi den lige om. Og så klipper vi over her. Så har vi et mål, så jeg kan gå efter. Jeg prikker nu faktisk også meget pæn. Det var da godt, at vi skulle tage prikkerne i stedet for. Nogle gange, så er det bare at sætte sammen. Ligesom jeg viste på et tidspunkt med... hvad var det nu, det var med... enten var det ephemera, eller også var det de andre pynt der, man kunne lave. Lad os se. Det var blomster på den anden side. Det tror jeg, vi tager så. Bare for at lave lidt afveksling med det hele her. Men der satte jeg også bare lige... nogle ting sammen. Sådan der. Og så det var det der, som jeg fortalte om med damer og alt muligt. Og så kan vi have den her. Hvor det nedenunder her. Det ligner også, der er sådan lidt blonde. Kan du se det? Nej, det var ikke så pænt. Lige til den her. Så skal vi lige se, hvor meget vi er oppe på. Der er lige den anden vej. Den var lidt tyndere end den anden. Sådan der. Vi skal lige passe på dem her, vi har lavet. Det kan ikke skulle passe nu. Det var så alt for meget. Lad os se, hvad der passer bedst her. Jeg tror, vi gør sådan her. Lægger der en tekst her. Så lægger vi den her ind over. Vi limer det lige med det samme. Og her, der bruger jeg så min bogbinderlim. Den er
rigtig god til papir til papir. Og den anden, FabriTac, den er købt i udlandet, og den koster rigtig mange penge. Jeg havde overset portoen, så det blev en meget, meget dyr fornøjelse. Så tager vi den her og lægger den lige lidt henover. Og jeg vil sige, at FabriTac, den er rigtig god til, når det er, at du putter noget med blonder og stof og hårde genstande på. Der er det ligesom, at min bogbinderlim, den er ikke lige så god til det. Så tager vi den her. Jeg tror, vi tager den her. Sådan der. Helt ned til kanten her. Jeg vil gerne helst have, at de matcher hinanden heroppe. Så kan man altid klippe den fra ned i bunden. Sådan der. Så tror jeg, vi tager bladene her. Okay, den var så lige lidt mindre end de andre. Pyt. Skidt pyt med det. Sådan der, og så den sidste her. Sådan der. Nu skal man selvfølgelig vende teksten den samme vej. Ellers så kommer det til at se lidt dumt ud. Sådan der. Sådan, og så tager vi lige den store saks. Her. Sådan der. Og så tager vi den her til sidst. Og limer på hernede for neden. Og fordi at vi har metal her, den her gang, så bruger jeg min FabriTac. Den kan også hedde 3-i-1. Her. Men jeg vil anbefale jer, hvis I ved, at der er nogen, der skal ud og rejse til udlandet, og man kan købe dem der, så vil jeg anbefale, at man gør det. Fordi det andet her, det bliver alt for dyrt med porto. Så holder vi lige fast her. Og bare se, det er kun ud af sådan noget rester noget. Man kunne også bare have lavet selve tagget ud af rester. Men nu har jeg lige tagget liggende, så tænker jeg, så kan vi lige så godt bare bruge det. Sådan der. Og så finder man bare en, der passer i farven. Og jeg tror bare, jeg tager den her. Jeg kan lige dobbelt. Kører den bagfra og ind. Sådan der. Og det kan strække sig lidt her, det her blonde ræs. Det er rigtig dejligt. Sådan der. Så har vi et sødt lille tag. Og vi har en clips. Det var mit kaffepause i dag. Og så vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig dejlig dag. Og pas på jer selv derude. Hej hej.